Der er også andre boligselskaber omkring parken. Ja, det er der. Men det er Vibo. Og I har ikke noget i dag i Vibo? I har ikke beboerhus i dag i Vibo? Vi har et beboerlokale, jo. Og beboerlokale, men ikke beboerhus? Men ikke et beboerhus, som vi gerne vil have. Nej. Det skal også siges, at beboerhuset betaler de selv. Ja, det forstår jeg. Ja. Der bliver lagt 5% i vores. Ja, det er det. Snart, når vi er færdige. Ja. Og så bliver der jo så lavet legepladser. Ja. Nærmest sådan, hvad kalder vi det? Klatreplads. Ja. Boldbanen. Ja. Hundetoilet herovre. Ja. Og nærmest en rampe, hvor jeg kan tage min kaffe med ned og sætte mig dernede og hygge mig. Det er sådan, den er hævet hele den her igennem parken? Den er hævet, ja. Så det bliver sådan en, man kan gå på fra beboerhuset og så hele Ja, og vejen så igennem kan parken? gå ind under og så kan man lys indenunder. Kan det være guld, det der beboerhus? Nej da. Det var bare det, de havde lavet til. Man skal være ambitiøs i København. Du kan hvorfor ikke have guldhus? Så ambitiøs er vi ikke her. Og så er derovre, det er jo vores gamle Plejehjem. Øsegården, Ja. som skal være kollega. Præcis. Ungdomsskole. Ja, ungdomsskoler. Er de gået i gang? De er gået i gang med at renovere. Vi er langsomt ved at rive tingene ud, så det snart kun er en skattedattering. Jeg hedder Frank. Jeg er også Frank. Og jeg hedder Jensen. Ja, men det skal du være. Så er ikke mange af Du dem kan godt se, med din tidsplan, som Anja har lavet, og min tidsplan, så står der Frank ordnet det, og Frank ordnet det, og Frank kommer. Så siger jeg er her jo. Så har han gået den anden så nu hedder det altså bare OB. Så det er OB. Men grunden står som sagt sådan Og hvor er Vibo-afdelingen hen? Vibo-afdelingen 140 ligger der. Derovre, ja. Og det er Det er den der. den model her. Og Vibo-afdelingen 116, det er den, der ligger der. Okay. Ja. Og de er meget efterspurgte, afdelingerne i Vibo. Altså, vi har ikke ret tit nogen ledige lejligheder, nej. Der er knap 200 lejligheder her. Ja. 178. Hvor lang tid har du boet her? Jeg bor 27. Så du kender det. Du er vokset op med Nej. Mjøl. Ja, det er med Mjølnerparken. Har du været i Mjølnerparken? Nej, Du skal ikke sammenligne nej. os med Jeg ser Kronblomsparken. Ja. Grunden til, at der også er lavet den gangstil igennem området, det er, at mange mennesker kommer op fra Amagerbrogade og går videre over, fordi der er jo direkte forbindelse til Danmarks Radio over på den anden side. Så, og der har vi fået lavet en adgangsvej over igennem Sundholm. Både cykel og gang. Ja, over igennem Sundholm, ikke? Nej, det bliver fint. Vi har faktisk fundet ud af noget nyt her, Vi har faktisk fundet noget nyt her, vi fandt ud af her i eftermiddags, at vi har jo tisseruten, og vi har margueriteruten og det hele, ikke? Nu skal vi faktisk til at lave kornblomstruten. Ja, det er rigtigt. Så vi skal til at have sat kornblomst op over det hele der, fordi det er den, der skal gå igen. De der franker, de taler meget, ikke? De kommer også med nogle gode idéer. De kommer med nogle gode idéer. Det var en god idé. Det må vi huske at Men det er jo ikke meningen, at der skal være cykelstier her, så børnene kan køre igennem. Nej. Og derfor er det jo lukket af på den måde, netop for ikke de skal kunne køre direkte igennem og komme hen til skolen, ikke? Jo. Så er der også en lille boldbane herhen. Der er også en lille skateboardbane der, ja. Kommer boldbord og det hele der er derinde. Ja. Vi har også lavet, der er plads til skab. Har folk vendt sig til det røde hjørne? Nej. Skal vi ikke bare gå videre? Næste spørgsmål. Det er en dejlig institution. Der er delt. Jeg tror, det er delt i midten lige i øjeblikket. De er ved at vende sig til det, ikke? I starten var der 20% der sagde, det er fint. Det er dem, der havde nogen derovre, ikke? Men jeg tror snart efterhånden, den er delt. Nu er den ved at være der. Nu hører den med, ikke? Så det røde hjørne, jo. Man kan godt sige. Ja, man kan godt se. Men altså, vi er jo sådan set ude i det samme her også, jo ikke med den der gennemgang, der skal være lige vejen igennem, ikke? Vi skal også have et blikfang, ikke? Ja. Så, og netop, altså grunden til, at der er så mange... Jeg bor jo i en anden Vibo-afdeling, som ligger tæt på her også, ikke? Ja. Altså, og vi har jo hvad nummer har det? Den hedder 819. Det er den lille Det er den lille her. Det er faktisk den vigtigste bygning i hele området. Jeg bor i den, så jeg bor derovre. Så du kan jo godt se. Det er gammel. Jeg sagde det først. Ja, min bolig også. Ja, det er også Vibo. Det er ikke nok, vi er Vibo-folk, der er her, der har været med til at lave det her op som primært. Vi har altså også gang i både AAB og Lejerbo og det hele, og SFB. Hvem holder parken?
Er det kommunen, eller er det Nej, det gør vores. Det gør jeres blå mænd. Ja. Hvad står der? Grønne mænd. Blå eller grønne? De er blå. De er blå. Blå mænd. Jeg må sige, holder den flot. Jeg vil sige, hvis det var kommunen, der holdt den. Yes! Ret skal være ret. De gør det faktisk meget godt i det her område. Gør det kommunen? Ret skal være ret. Nej, det gør de ikke med deres skraldespande. Nej, det er det eneste. Udover med hundelort, og jeg skal Okay, komme jeg tænkte efter nok, der var et eller andet. jer. Et eller andet skulle der nok komme. Hvad er I ved at lave hen med de der skur? Er det renoveringen af Østergården? Nej, det er renoveringen fra. Nå, okay. Den er også her under renovering. Total renovering. Ja, det har badeværelser udskiftning, nye altaner og nye vinduer og døre. Okay. Ja, det er et stort en. Det er stort. Området også. Og så Men området, folk kan godt bo der, mens de laver det. Altså, Ja, der er ingen, der der er ingen genhusning. Lige så få en skurvogn. Jamen, det skal heller ikke være så stor. Nej. Men det koster meget indret med din lænestol og de stævner længere alt det der.